Vi står i en skov her, en meget, meget tæt skov og en meget, meget lav skov, nemlig en skov af skvallerkål. Denne her gudsbenåede plante, der kan bruges til stort set hvad som helst. Esben, hvad er det, skvallerkålen, det er for en type? Altså, skvallerkål er jo en skærmplante, akkurat som den farlige kæmpebjørnekål, som mange måske kender. Den er så bare meget, meget større. Men skvallerkålen er rent faktisk i skærmblomstfamilien, trods det smagfulde navn skvallerkål. Ja. Og når en plante hedder noget med kål, er det selvfølgelig fordi, den er spiselig. Ja. I gamle dage, der var det en ret almindelig nytteplante i landbohaver, og går vi helt tilbage til middelalderen, ja, så er det faktisk en lægeplante. Så man har dyrket den simpelthen til... Det kan du sige. I hvert fald ved vi, at den er udbredt med klostervæsen i Danmark, og fra klosterhaverne har den faktisk spredt sig til den vilde natur. Egentlig så er det mere en mellemeuropæisk plante, der med munke er ført til Norden som lægeplante mod podagram. Og podagram, hvad er lige der? Det er gigt i tæerne. Ja. Der er flere former for podagram. Men det er altså en lægeplante, man har benyttet under grødomslag, og man har sat store herremænd og andre tykke mænd med for meget kød indtag og vin på skvallerkålkure som en slags udrensningsplante. Så på den måde er det en lægeplante, Ageopodium podagrarum hedder den rent faktisk på latin. Ja. Men nu om dagen, der er det jo sjovt at gå lidt ind i krattet her på den ene side af signalbakken i fuglesangen, og så plukke skvallerkål. De kan skylles, og de kan hakkes, og de kan for eksempel blandes i nogle bitte, bitte små frikadeller, hvis man har en lille margreteskål med, og man kan gå ned i bålområdet, ned til bålhytten, og der kan man så lave et lille bål. Har man en lille pande med, så kan man lave sådan en lille skvallerkålsfrikadelle. Og forholdet, det er cirka, at vi siger en del skvallerkål hakket til tre dele fars. Det kan også være lammefars, det kan være oksefars. Man kan lave nogle meget fine små okseburger med hakket skvallerkålblad i. Det kan mange børn godt lide, og det er ret sjovt. Så får man jo så vitaminer og mineraler, selvom man ikke har podagrar, kan man godt bruge den for sjov. Ja. Skvallerkålen kender de fleste jo nok hjemme fra haven som en temmelig irriterende og i hvert fald sejlivet ukrudtsplante, der har det med at brede sig ind under hækken og ud i bedene. Og du nævner den sammen med bjørnekloen, at det er en skærmplante, ligesom bjørnekloen. Er der nogen risiko, er der nogen forvekslingsmuligheder, skal man passe på, når man plukker den, at man ikke tager en forkert? Ikke umiddelbart. Altså, der er en række andre skærmplanter, der kan forveksles, men når der står bredsået, han har sagt, når det står sådan i tusindtal, altså når det skvaller op af jorden med skvallerkål, med de her blanke, tykke stængler og sammensatte blade og den lille hvide skærm, er der ikke så mange forvækstmuligheder.